entry team. Notifying morgue. Ah, han var sgu ikke død, ham den ene. Fem også nogle tunge skyts, de har. Jeg er altså imponeret over sådan et våben, den kan pakkes ned i sådan en lille brun papirspose. Ja, det er utroligt. Roger that. On my way to disable it now. Okay, it's all good, dude. Talk to Element. Roger. Trailers inbound. Har du fundet noget? Nå ja, der var en sprængstof på den dør, jeg lige gået ind i badeværelset. Ja, mig. Skulle du gerne... ja, så ligger der en sniper rifle her, vi skal secure. Den er pakket ham. Fik du lige den masse ned, den bitpose der? Ja, det er det fandt en fisk med jorden. Kunne vi få det på midten? He's not in good mood. Står der egentlig på skærmen her? You're so strong, breaking my things. How proud you must be. What? You're so strong. Ja, jeg ruller videre. Der er en dør heroppe. Ja. Inden du sparker til den, morgen, så prøv lige at kigge under den, ikke? Jamen, hvilken dør snakker vi om? Den der dør, du går på vej hen til nu. You fucking asshole. Du tonser bare afsted. Har du travlt? Skal du pisse, eller hvad? Dør til venstre, der plejer at være noget. Ingenting. Okay, fair nok. Du løber bare morgen. Jeg don't give a shit anymore. Jeg ligger mig her i sengen og ser fucking tv eller noget. Jamen, skulle du gerne pikke den. Der er ikke noget tv. Nej, okay. Har du set, det er vand herude? Fandme ikke vand, det er kviksøl. Det er det faktisk. What the hell? Oh, shit. Arms outstretched. Please, put your hands up. Show me your hands. Okay, I hear you. Fucking hobo. Slå du ham lige. All done. Contact is secure. Jamen, han vil ikke sætte sig ned. Hey, I think those guys are soldiers. I think those guys are soldiers. Civilian is ready for transport. Talk to entry team. Roger. Trailers inbound. Hvor skal jeg bære ham hen? Han i kviksølt. Fuck ham. Ja, det er fandme i orden. Kan jeg sætte ham dernede, ikke? Ja, jeg er med. Cool down. Oh. Ah, det kunne man ikke. Well, worst game ever. Du skal tjekke skabene. Dem kan jeg ikke åbne. Nej. Ja, vi fortsætter mod højre. Fanden skal der hen? Den skal lockpickes, tror jeg. Ja. Eller? Jeg har nøglen. 3, 2, 1. Pandekage. Knock knock, assholes! Og du brokker dig, og jeg stormer frem. Husk på dig. Oh, fuck. Udenfor. Ned. Put your hands up. Okay, han... Ah, han teleporterede rundt. Ham fik jeg ikke... Han poppede bare op foran mig lige pludselig. Ja, Sound off, er du død? Ja. Wow. Suspect neutralized. Han teleporterede bare op foran spillet. Jamen, han har en sår. Det var lidt svært at reagere på. Og det er dig? Hvad fanden er han? Oh, please don't. There we go. Kom ud derfra.
Jeg er bange for, at du døde af Friendly Fire i morgen. Det er det. Ja. Der skulle ham bag ved klaveret, der skyder mig, var det ikke det? Jeg hjalp lidt på det. Jeg kan komme til ham nu. Skyd ham. Ja, snart pas på. Fuck, du er kold. Somebody gotta be. God damn it. Nå, jeg skal lige report ham. Civilian dead. Talk reporting. Roger, entry team. Notifying medical. Nicely done. Ruller videre. See you, you fuck you. Oh. Så lige sådan ekstra skud. Ja, jeg synes ikke lige helt, at jeg gad hans spids mere. Grib. Du kan se, det er krigsveteraner, han har et proteseben. Ja, det er det. We have a suspect down here. Need medics ASAP. Talk reporting. Copy, EMTs and trailers are standing by. To entry team. Mission objective failed. Roll in. Failed? Hvad snakker vi om? Failed. Rescue all civilians. Oh, okay. Locate the music producer. Arrest three suspects. Never gonna happen. Yeah. Skal vi prøve igen? Ja, lad os da gøre det. Så prøv at se, om du kan da være med at bare hjerne ind som en eller anden idiot. Men altså... Det er... Dynamic entry, Martin. Det er rigtigt, ja. Det ja. Skal vi nok prøve at se, skal jeg til at bruge nogle flashbangs og sådan noget. Jeg har faktisk lægget nogle flashbangs med. Klik. Okay, klar. Oh, det map, der stormer afsted nu. Ja, yeah, altså simpelthen. Okay, du er så fuld af fis, mand. Det kunne jeg så, mand. Yeah, we don't have to kick all the doors. Jamen, der er jo sådan en. Pas på bag dig, pas på bag dig. Har du ikke min ryg, eller hvad? Jo, nu har jeg. Okay, Morten? Ej, jeg bløder lige lidt. Jeg skulle ned fra ledet i gang. Skifter magasin. Ah, fuck! Ja, jeg ved. Død. Kom ind for døren af.